du kunne blive gravid med den her. Men det lykkedes endelig. Okay. Bum. Han stjal min dildo. Frygt dig, skøn jomfru. Stik mig i din skede. Ja, jeg kommer. Det kunne godt misforstås. Au, du er skarp. Jeg ved det, skat. Jeg bliver nødt til at smutte nu. Du ringer bare, når du skal pusse klingen, ikke? Okidoki. Clear. Hahaha, den døde, så virkede giften alligevel. Haha. あの日僕の心は音もなく崩れ去った壊れて叫んでも消し去れない記憶だ暗闇が一人の中へと流れ込むもう色さえ Jeg kommer og tager dig bagfra. Det gør du bare, din frække hankat. あの日僕の心は音もなく